det er selvfølgelig en fed oplevelse. Men nu har Flint jo været med på ligalandsholdet, så det er jo for de lidt ældre. Og mod Norge, og så mod Koreas OL-hold dengang. Men det var rigtig varmt, så det var lidt... det var lige varmt nok til mig. Det var meget sjovt at være med. Det Hvordan var det at gå op i Superligaen og ned i første division eller anden division igen? Det er sådan lidt to modsætninger. Det var fedt at rykke op. Vi havde god tur i den, og vi havde nogle gode kampe. Jeg kan i hvert fald huske især en hjemmekamp mod Hobro, hvor vi ligesom... Jeg kan ikke huske, om vi sikrede oprykning eller hvad vi gjorde. Vi vinder bare en vigtig kamp. Vi vinder en rigtig vigtig kamp på hjemmebane, hvor der ligesom er gang i den på stadion og masse tilskuere, og det var fedt. Og så kan man sige, at rykke ned, det var lidt det modsatte. Det var ikke så godt. Et langt mareridt. Ja. Det var et langt forløb, som ikke var så godt. Fordi vi var rykket ud rimelig tidligt, eller det var rigtig dårligt i lang tid, så det var ikke så godt. Det tror jeg, ja. Hvad siger du? Det er mærkeligt. Ja, det er lidt... Sådan er det altså bare, så det skal se lidt mærkeligt. Så! Nå, okay. Det kan nås. Og så kommer en sjov CK.